Hej og velkommen til Noget med Frihed. Mit navn er Sofie, og jeg deler opskrifter, tips og tricks til surdej. Og i dag vil jeg vise dig, hvordan du kan lave surdejscroissanter fra bunden. Jeg vil være helt ærlig at sige, at det her er altså ikke en opskrift, du skal kaste dig over en time inden eftermiddagskaffen, men det er en proces, der giver så meget igen. Bare husk på, at for hver gang du laver croissanter, så bliver du altså bedre og bedre, og i sidste ende er det hele værd. Jeg kommer i hvert fald til at vise dig hele processen trin for trin, så du kan bage lækre og sprøde croissanter hjemme i dit køkken. Så lad os komme i gang. Okay, så det allerførste, du skal gøre, inden du kan gå i gang, det er at lave en sød surdej, og jeg giver dig alle detaljerne i opskriften, som er linket i beskrivelsen. Når surdejen den piker, så kan du blande dejen, og her tilsætter jeg vand, mælk, surdej, sukker, mel og salt, og lad det køre i en røremaskine til en rustik dej. Herefter tilsættes smør, som ældes godt ind i dejen i cirka 5 minutter, til den er glat og elastisk. Form dejen til en kugle med hænderne og skær et kryds på toppen. Læg dejen tilbage i skålen og dæk den til, og lad dejen hæve i cirka 5 timer på køkkenbordet. I mellemtiden skal vi have lavet vores smørblok, som skal bruges til laminering. Læg 250 gram smør på et stykke bagepapir og fold bagepapiret sammen til en firkant. Og så kommer det sjove, nu skal vi nemlig til at banke lidt på smørblokken med en kagerulle, fordi den skal blive flad. Når smørklumpen er blevet lidt mere flad, så folder du papiret ud igen, og denne gang skal firkanten måle 20 x 20 cm. Så brug en lineal eller hvad du lige har ved hånden. Læg samlingen nedad, og så kan det godt være, at du lige skal banke lidt ekstra, inden du kan begynde at rulle smøret ud. Jeg ved ikke, om det er bare mig, men jeg synes, det her det er ret tilfredsstillende. Nå, men sørg for, at tykkelsen af smørblokken den er sådan nogenlunde jævn, og så skal den bare på køl. Dejen har nu hævet i 5 timer, og den er helt tydeligt hævet op, og man kan se, at fermenteringen er godt i gang. Stil dejen i køleskabet i en time, så den kan køle ned, og herefter skal den rulles ud. Så drys lidt mel på bordet og rulle dejen ud til en rektangel. Herefter skal dejen pakkes ind i film. Jeg anvender 2 stykker film, som jeg genbruger under hele processen. Pak dejen ind og læg den i fryseren i 20 minutter, og her er det altså en hjælp at bruge et skærebræt, som jeg viser her. Nu er det blevet tid til laminering, så tag dejen fra fryseren og smør fra køleskabet og begynd at rulle dejen stille og roligt ud til ca. 42 x 22 cm. Eller så det passer med bredden af smørblokken, og at du har nok dej til at lukke den inde. Placer smørblokken på dejen, fold enderne ind til midten og pres samlingerne sammen. Herefter bruger jeg en pizzaskærer til at skære overskydende dej fra enderne. Jeg klemmer lige lidt på dejen her for at sikre mig, at enderne er lukket til. Så vender jeg dejen rundt og bruger kagerullen til at banke lidt på dejen igen, og det hjælper altså smøret til at blive lidt mere fleksibelt, når vi begynder med lamineringen. Det gør jeg altså på begge sider, og nu er det blevet tid til at rulle den ud. Her handler det altså om at arbejde stille og roligt og ikke presse dejen alt for meget sammen. Og husk, at du kan vende dejen rundt og drysse med mel alt efter behov. Rul dejen ud til ca. 50 x 25 cm og skær 1-2 cm af enderne. Og så er det blevet tid til det første bogfold, hvor du tager enderne og folder ind langs midten og lukker den sammen. Lidt som en bog. Og nu kan du se, at du har lavet 4 lag. Pak dejen ind i film og brug eventuelt kagerullen til lige at udjævne dejen lidt. Herefter skal dejen i fryseren i 20 minutter efterfulgt af 1 time i køleskabet. Herefter skal dejen rulles ud igen, så vi starter med at banke lidt på begge sider efterfulgt af udrulning. Formen skal være den samme som før, nemlig 50 x 25 cm. Så igen stille og roligt små bevægelser. Skær enderne af en gang til og lav endnu et bogfold. Gentag den samme rutine med film, udjævn dejen, frys i 20 minutter og køleskab i en time. Det allersidste vi gør på dag 1, det er at pre-shape dejen, så det bliver nemmere at rulle den ud dagen efter. Rul dejen ud til 35 x 25 cm og læg den i fryseren i 20 minutter og herefter køleskabet natten over. Dagen efter tager du dejen fra køleskabet, drysser lidt mel på bordet, og så skal den rulles lidt mere ud til 50 x 25 cm, og så skal croissanterne endelig formes. Jeg skærer enderne af, og så skal dejen deles i 4 lige store stykker. Det bedste det er nok at måle hele længden af din dej og dividere med 4. For mig skulle hvert stykke være 11 cm. Afmål de 4 stykker fra begge sider og brug en pizzaskærer til at skære fra den ene kant til den anden. Hver rektangel skal nu skæres fra hjørne til hjørne, så vi i alt får 8 trekanter. Jeg kan godt lide lige at skære det aller yderste af den brede kant fra. Nu tager du så og trækker lidt i den brede del af trekanten og strækker den smalle ende lidt ud. Begynd at rulle croissanten sammen, og det skal altså gøres meget løst. Den skal ikke rulles stramt. Gentag med alle stykkerne, og sådan her ser de fine små croissanter ud. Så jeg stiller dem på en bageplade med bagepapir, og så sprayer jeg faktisk en lille smule vand over dem, da det er godt, at de har et lidt fugtigt miljø til at hæve. Dæk dem til med film og lad dem efterhæve i cirka 5 timer. Her kan du se, hvordan de ser ud før og efter hævning. Man kan tydeligt se, at de er hævet i størrelse og er klar til at bage. Pensel nu forsigtigt croissanterne med en blanding af 1 æggeblomme og 1 spiseskefuld mælk, og bag dem så ved 200 grader i cirka 20 minutter, til de er helt sprøde og gyldne. Det var det, vi nåede endelig i mål, og det er virkelig bare den bedste følelse, når man når hertil, og det endelig er tid til at nyde en nybagt croissant. Prøv lige en gang at se og høre den her tekstur. Okay, så jeg har min endelige croissant her, så jeg tænker, det er tid til en lille smagsprøve. Den her croissant, den er sprød, den er smøragtig, den har en lille smule syre fra surdejen. Det smager så dejligt. Hvis du nu overvejer at kaste dig ud i at lave hjemmelavede croissanter, så bare gør det. Det går ikke hurtigt, men det er til gengæld virkelig tilfredsstillende. Hvis du kunne lide den her video, og det var en hjælp, så husk at like og abonnere, hvis du gerne vil se flere opskrifter med surdej. Tak fordi du så med, og rigtig god bagelyst.